Anne Sørensen, du er mentor og virksomhedskonsulent i Jobcenter Hedensted, og du arbejder som mentor i et virksomhedscenter. Kan du fortælle mig lidt om, hvordan samarbejdet er med en virksomhed der? Jamen, der er vi rigtig, rigtig tæt virksomhedssamarbejde. Jeg kommer på virksomhederne og har også mit kontor ude lokalt ved virksomhederne. Jeg har et tæt samarbejde med 14 virksomheder, så jeg har i min daglige gang, i og med at jeg jo har min dagligdag, der er rigtig meget fingeren på pulsen i forhold til, hvad er det for nogle opgaver og hvad er det for nogle borgere, jeg kan matche med de virksomheder. Og i dag deltager du så på KABIs årskonference, der handler om samarbejde mellem jobcenter og virksomheder. Hvad håber du at få med hjem fra den dag? Jamen, jeg synes altid, det er interessant at høre, hvad andre laver, fordi vi jo egentlig et eller andet sted har samme opgave, alle jobcentrene, men vi også er nødt til at løse dem individuelt, fordi vi har meget forskellige målgrupper og forskellige kulturer. Så vidensdeling og så noget vidensindspark. Nu har vi lige hørt lidt omkring, hvad der egentlig ligger af undersøgelsesområdet, og det synes jeg er rigtig, rigtig spændende. Så både som den lidt teoretiske del af det, men jo også praktisk del. Jeg kan forstå, at du har fingeren på pulsen, som du siger, ude i virksomheden, hvor du også har arbejdsplads. Har du en idé om, hvad de næste skridt skal være i jeres samarbejde med virksomhederne? Jamen, jeg tror, det vi allerede gør, altså meget, meget virksomhedsrettede indsatser. Ikke så meget kurser og aktiveringer, men meget mere sådan, at borgerne kommer ud på virksomhederne og har en følelse af, hvad en virkelighed egentlig er derude. Og så også, at vi kigger på uddannelse i virksomhederne og kompetenceudvikling i forhold til alle borgerne. Og så, at vi kigger små mål, delmål, ikke de helt store mål, måske om selvforsørgelse lige i løbet af kort tid, men at vi er rigtig, rigtig skarpe på, hvad delmålene er i det. Så tror jeg, det kan få rigtig meget ud af de her virksomhedsforløb. Okay, mange tak.